Og vi er klar. Yeah. Hey, og velkommen til. Som du måske har fået spoilet i vores lille teaser her i starten af videoen, så er vi i fjorden. Og det er vi, fordi der er nærmest ikke et sted, jeg hellere ville være lige nu i starten af september måned. Vi har også nyt lidt hjemmefra. Det, I kommer til at se nu, det er en hel masse nap. Altså, september er startet eventyrligt godt. Fiskeriet, det kører der ud af. Fjorden, som vi er ved, den falder nogle grader i temperatur nærmest dagligt lige nu. Og det bliver bare bedre og bedre. Så, følg med. Vi har gjort os gode. I have hope in my spirit, flames of love in my heart. Baby, let me tell you something, I'm about to dance. You realized you're not in control. Once again, tell you once again. Hallelujah, I'm on my way to be the best version of me. September morning. Maj er i september, ikke også? Det er heller ikke pænt, det er ikke. Jeg sagde det godt nok ikke. Jeg sagde dog, at vi kunne tage fluestangen med. Nå, det var fedt til, ikke også? Det var faktisk ret fedt, det der. Så er det blevet fluetid. Og det er faktisk kommet helt af sig selv, fordi vi havde jo planlagt, at vi skulle ud og lave den her film til jer, og vejrudsigten i dag, I får det at se lige om lidt, altså vandet er fuldstændig blik, helt stille. Vi skriver godt nok september, men klokken er hvad, 8 om morgenen, og vi er allerede fuldstændig klistret. Det er bare varmt og trykkende. Så vi har fundet de små fluer frem, nogle diskrete farver. Faktisk har vi besluttet os for at gøre lidt af hvert. Så vi har en, der går med flydelin, og en, der går med intermediatelin. Og så prøver vi at se, fordi vi ved, der er fisk på plasten. Det store spørgsmål er, om vi kan overliste dem i det her helt stille vejr. Men vi er enige om, at små fluer er nok et bedre bud i dag end 18 eller 22 gram blink. Så det er det, vi går med.
og så vil vi bare rigtig gerne have en stor fisk på flue. Jeg tror, det her det bliver rigtig fedt. Følg med! Er det rigtigt? Ja. Ja, jeg har en. Jeg har også en. Har vi gang i et dobbelt hook op her? De er godt nok ikke store, men de er godt nok stærke. Helt for fedt, Emil. Vi fik to fisk i den samme lille stim der. Oi. Det var det. Vores efterårstur her i fjorden. Det gik okay. Jeg synes, det gik okay i hvert fald. Og den næste måned bliver det bare bedre og bedre. Så vi vil i hvert fald forsøge at få fisket en hel masse herude. Og få fanget nogle fisk på fluen og på UL og på bombarder og på alt muligt andet sjovt. Men skriv en kommentar med, hvad I godt kunne tænke jer at se, fordi en ting er, hvad vi går og planlægger, og hvad vi gerne vil lave. Men det vigtigste er sådan set, hvad I gerne vil se. Og giv gerne et like på videoerne, og abonner på kanalen. Og så, hvis du mangler noget fiskegrej, så hjælper det rigtig meget på vores videoproduktion, hvis du køber det på nordicanglers.com. Vi har alt det, der er godt til nap, synes vi selv. Det er i hvert fald udvalgt ud fra hvad vi selv bruger, og hvad vi stoler på. Knækkerbræk.